God aften og rigtig hjertelig velkommen til På Cykeltur med Mads. Det her, det er den sidste sommerdag i dag. Det er den 30. august 2008, den sidste sommerdag i år 2008. Og vi skal samle op på nogle af vores jazzoptagelser. Derfor har jeg taget Jonas Rubin med, som var medreporter på jazzfestivalen. Og vi skal lave lidt af en crash test. Kom indenfor, Jonas. Jo, tak. Skal jeg bare sidde her? Ja. Sådan er fint. Wow, lad os gøre. Pusse, sådan. Håber vi hjulen holder. Vi starter lige lidt med en crash test, fordi vi kører lidt på ujævn grund her. Det kan man roligt sige. Kameraet står og vibrerer her. Ja, men når vi kommer ud på god asfalt, så kommer det til at køre meget bedre. Og så er vi på asfalt. Så kører vi. Jonas, vi dækkede jo jazzfestivalen sammen. Ja. Sådan rimelig meget fra start til slut. Det må man sige, det var hårdt. Det var hårdt, ja. Kan du fortælle lidt, hvordan sådan en typisk dag under jazzfestivalen så ud? Hvordan den så ud? Det var at vågne med tømmermænd, eller sådan tage ud og høre noget jazz rundt omkring, sådan på udendørs om dagen. Hvilken tid på dagen startede det? Ja, det var ikke efter middag, var det, ikke? Der var der, vi nåede ikke så meget før middag i hvert fald. Nej. Og så så rundt til alle de der koncerter der om aftenen, så indendørs, og prøve at løbe hele på jazzmusikerne. Julian, de kunne komme fra det ene sted til det andet. Og den her udsendelse, den er lavet, fordi at vi skal samle op på nogle af de koncertoptagelser, hvor der ikke er gæster i vognen i forbindelse med udsendelsen. Og jeg har taget min notesblok med her og skrevet ned, hvad det er for nogle optagelser. Vi var ude på Islands Brygge et par gange. Der hørte vi Savage Rose og Caroline Henderson for eksempel. Det må du ikke have haft i år. Nej, jeg kan faktisk også huske, hvem det er. Nogle af dem. Savage Rose og Caroline Henderson. Ja. Og ude på den scene på Islands Brygge, der hørte jeg også Ulla Henningsen. Ja, der var jeg jo så ikke med. Det var den dag, du ikke var med, ja. Og samme dag, hvor at Jonas ikke var med, så var jeg ude i Frederiksberg, haveselskabets haver, ude på Frederiksberg, lige ved siden af Frederiksberg have, og høre Tuts Thielemann, og det fik jeg lov til at filme. Det må have været legendarisk. 3 minutter fik jeg lov til at filme. Wow. Så dem skal vi have vist. Dem skal vi have vist. Hvad skal vi starte med at vise? Det er ikke, jeg ved. Savage Rose, ikke? Jo, dem. Jo, vi starter med at vise Savage Rose. Det smukke ved den koncert var jo, at man kan jo sige sådan, i forhold til Caroline Henderson eller sådan noget, at der var jo noget gråd, der var jo nogle tårer, der skulle fældes over nogle ting. Og Gud græd jo med lige pludselig. Det var faktisk enormt smukt, synes jeg. Det var
det gav det hele en ekstra dimension. Ja. Altså, det var smukt med regnvejret der, på en eller anden måde. Ja, regnvejret stod lige pludselig ned. Ja, det stod ned, og folk blev samlet omkring paraplyerne. Og jeg så ud over folkemængden på det tidspunkt der, og ja. Lige pludselig så var de bare med tag på, fordi de alle sammen havde rejst en paraply eller lagt en regnfrakke over hovedet. Ja, eller kom helt frem, og der gik lidt sådan en opløsning frem, ja. I alt det der med at sidde ned på de pæne rækker og alt det der. Det var jo godt, ikke? Ja, det virkede nærmest også som om, at Caroline, Lars Løren, Anisette, hun dansede det der regn frem med fuldstændig regndans. Indianer regndans. Man kan jo spørge om Savage Rose er så meget jazz, og der er jo sådan, altså jazz er jo blevet så bredt nu om dagen. Ja. At man kan tage alt fra techno til syrerock og kalde det jazz. Ja, og specielt under sådan en jazzfestival, hvor der alligevel skal klemmes 900 koncerter ind i programmet, ikke? Ja, men det er også et udtryk så for, det kan godt være, det er meget og sådan noget, men det er også et udtryk for, at man prøver på at gøre jazzen mere sådan, ja, bred, og samtidig sådan, at mange af de smalle ting virkelig også er, så kan gå under definitionen jazz. Altså med hensyn til Savage Rose, der er det jo, altså man kan jo hæfte sig ved, det er jo en, altså besætning er jo forholdsvis unge musikere, en forholdsvis ny besætning, ja. Som er sådan rimelig jazzet, ikke? Ja. Alene det, ikke? Ja. At der er sådan, ja, at der inden for musik er noget med jazz. Altså, der, det holder ligesom. Jeg plejer jo at byde på noget at drikke. Nå. Jeg kan se, at du selv har taget med. Jamen, jeg har taget noget økologisk med. Det er en ty humle. Den er en af Danmarks bedste øl. Om ikke den bedste. Okay. På markedet. Altså, jeg har taget to med, så hvis du når at drikke den, så kan du få en af dem, jeg har. Hvad vil du helst have? Jeg har tranebær, og jeg har rød greb. Jamen, rød greb, det er lige mig. Det, rød greb er dig, men så tager jeg en tranebær. Men skal det være nu? Nej, nej, du kan bare drikke den der. Nå, okay. Så kan du få den bagefter. Det var bare for, du har ikke noget at åbne med. Fik du ikke min lager lige før? Nej. Nå, den afleverer jeg da pænt tilbage. Nå, så har jeg noget åbent. Du må have sådan en øloplukker der, hængende. Nå ja, det kunne være smart. Som en del af rigningen. Rigningen. Jamen, jeg troede ikke, det ville være mere sommer i år. Det er da helt fantastisk der. Ja. Nu er vi på vej ned til Islands Brygge. Fordi det var der, vi hørte flere af de her koncerter. Ja. Tre af de her koncerter, vi skal have bringet klip fra. Det første der, det var Savage Rose. Det næste klip, vi skal se, synes jeg skal være fra din dag, hvor du var fraværende. Ulla Henningsen fra samme scene. Ja. Jeg har lidt et forhold til... Nu kommer vi ud, hvor der er biler. Jeg har lidt et forhold til Ulla Henningsen, fordi at jeg har filmet Wojciech før. Wojciech, som blev sat op på Betty Nansen Teateret og turnerede vildt og bredt. Der spillede Ulla Henningsen på et tidspunkt rollen som en gammel tante af en art. Og hun sang en fantastisk nummer, som hed Misery is the River of the World, som hun sang fuldstændig fænomenalt. Den spillede hun så ikke til koncerten på Islands Brygge. Men skal vi tage et klip? Jamen lad os endelig gøre det. Så kan du også få set det. Det er måske også lige mig nu.
Ellers er det jo det fetishistiske ved det, ikke? Ligesom Toots Thielemann, det er jo nærmest fetishistisk at have set ham live, og man kender, alle kender jo Toots Thielemann. Og ja. Men det ved du jo mere om. Det skulle jeg også spørge dig om. Altså, Toots Thielemann, han er 87,5 år gammel. Det var han i hvert fald til koncerten i haveselskabets have på Frederiksberg. Og som Jesper Løvdal sagde på et tidspunkt, jeg snakkede med ham om det, så sagde han, at han for 10 år siden havde været til en koncert, hvor man mente, at det bliver nok den sidste med Toots Thielemann. Og nu stod man så altså 10 år senere, og så ser ham stadigvæk spille. Men altså, der var jo meget det der legende over det. Det var det, det bare præg. Man kom ind for at se en legende, og sådan var det også fremført. Han spillede jo pragtfuldt. Vi fik lov til at filme 3 minutter. 3 minutter. Ikke mere. Og der stod sådan en vagt på ryggen af mig og kiggede ind i mine søger og registrerede, at jeg rent faktisk kun filmede 3 minutter, så det var ikke nemt. Men jeg har 3 minutter, og de er her. Dejligt. Så kører vi nedad mod Islunds Brygge. Jalsgade. Hvordan er humøret? Man kan jo sige til jazzfestivalen her, der har vi virkelig været ude og dække nogle aldersklasser.
Nogle hvad for nogle? Nogle aldersklasser. Det har virkelig været de gamle møder de unge. Ja. Sådan, som næsten et tema. Kan man jo sige. Også med Christen Osgood og... Hugo. Og Hugo og de unge og... Ja, ja. Og det klassiske med det moderne og sådan noget. Det kunne man sådan spille ret meget over. Ja. Kan du gøre det? Om jeg kan gøre det? Ja. Nej, jeg kan ikke. Så er det jo ikke meget værd. Ja, man kan sige, at der er nogen med, der er virkelig kan spille en ord. Altså, vi var inde og høre Caroline Henderson, hun har været med for lige at kæde en... Altså, vi var inde og filme med Luther og Caroline, var det ikke samme dag? Og det var meget sjovt, at han er jo med på hendes Don't Explain der. Oh ja. Plade. Og de er jo nogle fremragende musikere, der ligesom forstår, at både hvad er enormt klassiske og samtidig, ja, være med på beatet, eller hvad det hedder, ikke? Ja. Uden alt for meget yderligere sammenligning. Nå, Caroline Henderson. Ja, hun er jo dejlig. Ja. En dejlig, hun er også lidt krukket, ikke? Ja. Tænker, men du har, det... har du ikke mere drikke? Vil du have den der greb? Ja, det ville være dejligt. Her i eftermiddagssolen. Må lige sige til, når vi kommer til den der bro, fordi jeg kan ikke se, hvor jeg kan... Nej. Prøve at køre over den før. Det er jo det med broer. Ja, vi har ligesom broer. Nå. Hvad kan du mere sige om Caroline Henderson? Ikke rigtig noget måske? Det var jo det der. Ja. Det var det. Hun anmeldte jo to koncerter, hun havde været til. Kan man næsten sige. Ja, hun anmeldte næsten. Hun anmeldte Louis Reed og Cohen. Lou Reed, ja. Og Leonard Cohen. Ja. Ja. Leonard Cohen og ja, Lou Reed. Ja. Det er jo sådan en, det der med at være positiv og tænke positivt. Altså, man kan jo sige, at Reed er enormt sort, og Cohen, han er jo gået hen og bliver det rene peace and love, ikke? Ja. Og det var så også hendes, altså, be positive, ikke? Ja. Og det er vel også meget det, hun... Altså, den er brugt derovre, du har i tankerne? Ja, det er den nemlig. Den er jo helt fantastisk. Altså det der sådan syrielle, mediterrane nybyggeri der. Sådan noget futuristisk, ja. Den nye Manhattan. Ja. Kan du så ikke lige sige, at nu viser vi Caroline Henderson? Jeg synes, vi skal se, hvad jeg mener, altså, og se noget Caroline Henderson nu. Ja.
så kører vi på broen. Og så var det jo altså også det, Caroline Henderson, at mødes Sune Wagner anden gang. Det var jo lidt et spøgelse igennem den københavnske jazzfestival. Sune Wagner fra The Ravionettes, det gamle Psyched Up Janis, som skulle have været ude og køre i den her vogn. Men det kommer så ikke. Nej. Sådan er det jo ofte, men han lovede det flere gange. Okay. Det må vi vente på. Han må guide det næste års jazzfestival. Altså, i lighed med andre tv-udsendelser, er Mads også gået over til product placing. Diskret. Vi viser en enkelt etiket, eller produktet optræder ofte, tilfældigvis. Skål. Og de smager jo godt. De smager jo pragtfuldt. Altså rød greb er en fantastisk opfindelse, fordi den har den der syrlighed, samtidig som den har det bedste af appelsinens sødme. Det er som blodappelsiner er mere søde end almindelig appelsin, så er rød greb sådan tilpas, altså ren greb bliver jo for sur. Ja, i modsætning til resten af læskedrikkeproducenterne, så er de ikke gået over til sådan noget oversizing. Men der kan stadigvæk kun få sådan en sodavand der på 25 centiliter. Jamen det er jo fordi, de kan jo presse kvaliteten dernede, der kunne være... De kunne bare blande op med vand og så lave en liter, ikke? Ja. Altså Nestle til, de havde det der sådan pulver, man kunne røre op med vand, og så havde man is til. Men det havde de kørende i 20 år, og det sidste kørte det bare overhovedet ikke, fordi folk var over sådan andet. Og så købte Coca-Cola hele firmaet op, og så blandede de det op med vand og hældte det på flasker. Og så havde de et koncept, der solgte for... Det kostede 10 gange så meget, så lige pludselig for at få en liter is til, som de gjorde dengang, man bare købte de der bolcher og det der pulver. Kan du huske det? Ja. Det var sådan nogle bolcher, og så var det pulver, man kunne røre op i varmt vand eller koldt vand, og så havde man en drink. Men det var det med, at man selv skulle røre det op. Det var åbenbart bare for besværk for folk. De ville hellere købe det på en plastikflaske, og så er det færdigt. Ja, så kan vi køre op over her. Du kører bare lige ud. Det er fantastisk stikke, der ikke er... Der er ikke så meget dirigering her. Man skal ligesom køre efter, om der er noget at køre efter. Det er der så nogle gange. Så kan man køre videre. Du skal bare køre igen. Okay. Så er der også badeland her. Det har du heller ikke set. Nej. Der er et fantastisk sted, hvor man lige kan komme og få sin morgenbad. Der er nogle lækre udspring og sådan noget. Hold da, og så kommer man bagud ind til fisketorvet der. Ja, det er jo det. Ej. Så er vi bag om fisketorvet. Så får vi lige en bus i hanen. Jeg satte den lige ud. Ja, ikke? Indtil videre. Lige være sikker på, at den kører, den der. Det gør den. Samlende udsendelse, vi fik vist med Henningsen, vi fik vist Caroline Henderson, vi fik vist Savage Rose, og vi fik vist Toots Thielemann. Så fik vi ikke vist mere. Yeah. Men man må sige, det er jo en meget godt udpluk af jazzfestivalen og sådan bredde og sådan noget på det.
Ja. Også i forhold til sådan forskellige publikum og sådan noget, ja. Det ved jeg, om du har snakket så meget om, hvor stor, altså det er jo en sjov oplevelse at se, hvem der er, der hører hvad, og hvem der kommer ind og hører hvad, og hvorfor, ikke? Ja. Men det var da en, ja. Fin tur rundt i noget af det bedre til jazzfestival. Så vi vil Tivoli.